Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til 3. december. Jeg er næsten lige vågnet og har taget tøj på, fordi jeg har lidt travlt. Men derfor tænker jeg ikke, at I skulle snydes for, at jeg laver en 3. december. Jeg står her med min julekalender, og jeg tænker, at forresten har jeg fået en ny i går, som vi købte, som jeg også skal åbne. Jeg åbnede de andre fra de andre dage i går, men jeg tænker, at de vil blive åbnet. Det her, det er jo lørdag i dag, ikke? Så jeg skal have en gave fra min mormor, der er altid gaver. Lørdag og søndag. Så jeg tænker lige, at vi åbner dem. Og vi har også fået tændt kalenderlyset. I dag blev det min mor. Vi rafler over det. Det er noget chokolade. Det er sådan et hus, hvor der ligger noget chokolade i. Ja. Så det var en meget fin lille ting, her, når det er lørdag. Så skal vi åbne. Jeg har været inde og trække en pakke for kokosjuklerne, og den virker meget, så jeg glæder mig faktisk rigtig meget til den. Nej, den kan jeg ikke lide dem her. Jeg fik sådan her, og det er egentlig en meget fin gave. Det var egentlig måske lidt det, jeg havde tænkt, at man ville få hver dag, hvis man fik noget mad, ikke? Men det er sådan nogle her, og jeg er næsten 100% sikker på, at den ikke kan lide dem her, for jeg synes altså, at jeg har købt dem før, hvor den ikke kan lide dem, men nu må jeg prøve at se. Ja, og så er det tid til julekalender, og jeg starter egentlig først på den her nu i dag. Skal lige finde, hvad er det nummer 3 i dag? Der. Jeg fandt nummer 3 lige. Der. De rører ud af den her konstant. Nå, jeg fik den her stjerne i det fjerne. Nej, jeg fik... Er det det, der skulle være? Ja. Det var den her stjerne. Ja, så skal vi åbne. Det er sådan en Mars-en, som vi købte i går, da vi var ude at handle. Og nu skal jeg finde nummer 3. Der. Og så er det sådan noget sølv her, som man skal trække af, eller sådan noget. Hvad ser jeg? Og... Ej, hvor den larmer, den her. Så ligger der simpelthen et stykke chokolade. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, jeg skal bruge til. Nå, det ved jeg ikke. Men det er sådan noget chokolade med karamel, tror jeg det er. Så har vi kinderen heroppe, og den er dernede. Nej, det er sådan her. Sådan her to. Det er meget lækkert, at det ikke kun putter en i, men faktisk to. Den sidder lige dernede og kigger, så nu finder vi nummer 3 herovre, Grøn. Nummer 3. Der. Er den nummer 2 egentlig åbnet? Det er sådan nogle små hjerter. Det er sådan nogle små hjerter her. Der kommer 2 i sådan en pakke. Så skal vi ind og give dem til havregryn. Havregryn, skal du have gået ved? Så kom. Kom her. Den kan nok bedst lige spise, så nu lægger vi mig også lige der. Der var faktisk 3 i. Nu åbner vi dem her, og jeg tænker lige godt her, fordi jeg glemte faktisk at vise, hvad jeg fik i den her i går. Og det var faktisk den der oppe. Vi åbner lige nummer 3 her på den her. Jeg finder jo nok ikke ud af det. Som så vanligt kan... Nå, det er ikke finde den. Nå, det er nummer 13. Det var godt nok heldig, at jeg opdagede det. Jeg var lige med at tage nummer 13. Det var det godt, jeg ikke gjorde det.
der, eller hvad? Ja. Åbner jeg lige her. Jeg filmer lidt forskellige vinkler, kan jeg godt fornemme. Jeg må ikke se. Vi skal kigge på Tinkas hånd. Den der stjerne der. Så det var jo spændende. Nu er det den næste. Jeg tænker, at vi skal have den her, og det er jo sådan noget 3D, så... Jeg har allerede fundet nummer 3 lige der. Var den her, jeg fik i den her julekalender. Det må være julehjertet, tænker jeg faktisk. Så ja. Og så vil jeg lige læse det der et eller andet kort op, der var i den der Tinka julekalender. Så hvad kan du bedst lide ved julen? Og jeg kan lide alt ved julen, det sagde jeg ligesom i går. Der sagde jeg også, at det var ligesom sådan, jeg vidste ikke, hvad jeg bedst kunne lide ved det. Jeg kan bare godt lide det hele ved julen. Så det bedst, hvad kan jeg bedst lide ved julen? Hyggen, tror jeg, og sådan, altså julekalender er åbne, men altså alt, jeg synes bare, det er så hyggeligt, når det er december. Ved hvad, jeg bestemmer, jeg kan bedst lide det december, fordi så er sådan det hele. Så ja, det sidste, vi skal, inden at jeg siger tak for i dag, nu kan I overhovedet ikke se mig, det er, at vi lige skal tænde mit kalenderlys, og så skal jeg til at gøre mig rimelig hurtigt klar. Er vi klar til at tænde? Tænder mit kalenderlys og kigger ind i flammen og tæller dagene til jul, dem alle sammen. Vi er nået til nummer 3, så jeg skal brænde et lille stykke ned. Ej, hvor er det hyggeligt. Jeg vil egentlig bare sige glædelig 3. december, og så håber jeg, at I kan lide min julekalender her på min YouTube-kanal. Vi er jo lidt nye i det, så jeg kan søge. Tænker, at det var det for i dag, og så ses vi igen i morgen til den 4. december.